Godmorgen og rigtig hjertelig velkommen til The Morning Show. I dag der skal vi kigge lidt på, hvordan man får bygget et ordentligt velkomstflow op. Når nu jeg siger velkomstflow, så er det jo et spørgsmål om, at når folk har tilmeldt sig dit nyhedsbrev, så er det ret vigtigt, at man rent faktisk får budt de her nye mennesker velkommen i ens webshop. Jeg vil prøve at bygge det her velkomstflow op i et dansk system, der hedder Hey Loyalty. Lad os straks komme i gang. Velkommen til The Morning Show. Business og marketing hacks uden filter. Din morgenfriske vært er Jakob Blæsbjerg. Hej, og velkommen tilbage til showet her. Mit navn det er Jakob Blæsbjerg. Er du ny her på kanalen, og vil du gerne have lidt flere business- og marketing-hacks til at vækste din webshop, så tryk gerne på abonner hernedunder, så vil du også få udsendelserne i fremtiden. Se, i dag der skal vi kigge lidt på at få bygget et velkomstflow op. Inden vi kommer alt for godt i gang og kaster os ind i et dansk udviklet system, der hedder Hey Loyalty, som jeg viser, hvordan man kan bygge det velkomstflow i, så tænker jeg lige, at jeg kort vil skitsere et velkomstflow her på iPad'en, så vi ligesom har en mulighed for at vide, hvad det er, vi skal bygge op, når vi kommer over til Hey Loyalty. Lad os lige kigge på iPad'en engang. Se, det handler lidt om her, når man bygger et velkomstflow op, det er ikke bare at lave en enkelt e-mail og sige, jamen fint nok, velkommen til. Og så her, der har man, der skal jo stå velkommen til, og så typisk her har en rabatkode. Så det her, det kan du hurtigt lave. En enkelt mail, der bare lige bliver skudt afsted med en rabatkode. Jeg tænker ikke, det er den rigtige måde at bygge et velkomstflow på. I virkeligheden, så handler det jo lidt om, hvordan du har fanget brugeren. Lad os bare sige, at du har kastet en pop-up på dit site. Vedkommende tilmeldt sig af en rabatkode. Alright, så skal der selvfølgelig være en rabatkode i velkomstmailen. Det giver jo sig selv. Men når nu de har fået den her velkomstmail, så synes jeg faktisk, at det er super vigtigt, at vi lige vælger at gå lidt videre med det. Så det jeg ville gøre, hvis jeg var dig, det var, at jeg ville bygge en mail her, som jeg vil kalde nummer 1. Og nummer 1 kan indeholde en lille historie om dig som webshop-ejer, eller lidt om webshoppens historie, hvordan og hvorledes. Så vil jeg lave en mail 2. Sådan der, mail 2 kan så fortælle lidt omkring nogle brands og produkter, hvad man nu har lyst til. Og så har du en mail nummer 3, som i virkeligheden igen kan fortælle en lille bit smule historie. Og så når vi lidt længere ned her, så har vi selvfølgelig en mail nummer 4. Og nummer 4 er i virkeligheden mail nummer 5, fordi det vi har gjort, det er, at vi også har sendt en velkomstmail, altså nummer 1, 2, 3, 4 og 5. Og så har vi faktisk en mulighed for at fortælle en rigtig god historie. Jeg vil gøre det, hvis jeg var dig, at jeg vil sætte en dag imellem hver mail. Altså der går et døgn imellem hver mail, man får sendt afsted. Det der er i det, det er, at når folk har tilmeldt sig et nyhedsbrev hos dig, så vil de rent faktisk gerne høre noget om, hvad du har at fortælle. Og der er en meget højere åbningsprocent på velkomstmailsene, end de mails, du sender senere. Hvis du er i den situation, at du smider en rabatkode i, jamen så vil jeg lægge rabatkoden i mail nummer 1. Altså rabatkode mail nummer 1. Og så vil jeg faktisk tage den med i bunden af hver eneste mail hele vejen ned til og med nummer 5. Og mail nummer 5, der vil jeg så lige gøre opmærksom på at sige, kære nye medlem, hvis du ikke har brugt din rabatkode endnu, så er det ved at være sidste chance. Og ligesom få den her ned til at blive en rabatmail igen. Det der er i det, det er, at den sidste mail, den konverterer faktisk rigtig, rigtig godt. Nå, lad os prøve at se, hvordan vi kan få det her lavet i praksis. Lad os lige kigge ind i danske Hey Loyalty og få bygget sådan et velkomstflow op. Lad os prøve at kigge ind i Hey Loyalty og se, hvordan man kan lave de her velkomstmail. Ganske kort, hvis du ikke lige kender brugerfladen på Hey Loyalty, så her er dashboardet, altså den første side, man logger ind på. Den konto her er delvist en testkonto, det vil sige, at brugerne er til test, og andet det er faktisk live. Men det, man kan se her, det er, at vi står her i maj måned, og der mangler tilmeldt, der mangler afmeldt, og så er der click-through rate, åbningsrate og sådan nogle ting. Det står alt sammen på 0, fordi det er lidt en testkonto, vi er med at gøre. Nå, der hvor man laver sin velkomstmail og sin automation, gør man naturligvis under automation herinde. Og herinde der kan du se, der ligger der faktisk allerede et par forskellige inaktive flows. Jeg tænker, at vi starter helt forfra og laver et flow helt fra bunden. Det man gør, det er, at man trykker på opret automation herover, og så kommer Hey Loyalty frem med to muligheder. Man kan lave det, der hedder en enkeltstående trigger, eller man kan lave det, der hedder trigger flow. Vi tager et flow, vi vil gerne have mere end én mail. Vi kan lære for velkomst, velkomstflow, så kan vælge en liste, og vi tager bare den, der hedder Morning Show. Det åbner op for de muligheder, der ligger i Morning Show i forhold til, hvad det er, der er integreret på den her webshop. Og jeg har det, der hedder en, eller den her mailliste. Det er en tilmelding, så jeg trykker på indstil trigger. Jeg gemmer indstillinger, og så har jeg jo navngivet den herover.
over. Så det eneste, jeg skal gøre nu, det er faktisk bare at trykke på videre. Nu er min trigger sådan set sat op. Denne her, det her flow her, det bliver triggeret af, altså bliver startet af, at vi har en tilmelding til nyhedsbrevet. Nu skal vi have lavet en hændelse. Den første hændelse, som jeg vil sætte ind, det gør jeg ved at trykke på plusset her, det er, at jeg vil sende en e-mail afsted. Jeg vil kalde den her velkomst dit. Giver god mening. Sådan der. Så kan vi her sige en rabatkode. Det kunne jo være, at vi har en rabatkode her i mailen, som vi gerne vil skyde afsted. Så det man gør, det er egentlig, at man siger hermed din rabatkode som lovet. Relativt simpelt. Det næste vi gør, det er, at vi vælger en afsender. Sådan. Nu kunne jeg godt her gå ind og starte med at bygge en mail. Det gør man simpelthen ved at trykke på opret, så åbner man et billede op, og så kan man bygge en mail. I den første episode i den her playliste, der ligger der en, der hedder Introduktion til Hey Loyalty, og der viser jeg, hvordan man laver en e-mail. Jeg tænker, du skal kigge lidt på den, så jeg vil ikke trætte dig med at sidde og oprette en e-mail her. Det er meget simpelt, det er en drag and drop editor, så det er ret enkelt at gå til. Så det jeg gør her, det er, at jeg bare trykker på gem e-mailen. Sådan. Så nu har jeg faktisk fået lavet min første mail her. Og som jeg sagde før, så er det en rigtig god idé at sætte en tidsforskydelse ind her. Så jeg vælger at her at skubbe en tid ind, og jeg siger, at det skal være en dag, indsætter den lige, trykker på gem. Sådan. Nu kan jeg jo så vælge her at gå to veje. Jeg kan vælge her at lave et relativt simpelt velkomstflow. Jeg kan her trykke på plusset, få en ny mail ind, den kommer så til at velkomst 2. Sådan der. Lidt mere om os, eller hvad man nu kan vælge at kalde den som emne, afsender det samme, opret en e-mail gennem e-mailindstillingen. Så nu har vi faktisk lavet et flow her bestående af 2 mails. Det kunne jo være, at man sidder i en situation, hvor man har lyst til ikke at sende til dem, som der har købt noget i forvejen. Nemlig det, at man kan sætte en betingelse ind her. Det foregår ret simpelt. Man trykker her på betingelse, og så bruger man simpelthen et segment. Det kan man altså for eksempel sige, ikke køb. Sådan der. Så kan vi her gå over og lave et nyt segment. På det her er altså en betingelse, der siger, hvis du ikke har købt noget endnu, jamen så skal du gå den ene vej. Hvis du har købt noget, skal du gå den anden vej. Lad os prøve at gøre det. Herover opsætter jeg min regel. Jeg siger, hvis jeg havde haft en købsdato på listen her, det har jeg så ikke, fordi det ikke er en webshop. Så jeg siger bare, at det her for eksempel var en købsdato. Jeg laver min betingelse herinde og siger, at det er oprettet, fordi den hænger lidt. Jeg har jo ikke rigtig en købsdato på den her testliste, men her kan man så skrive sidste købsdato er for mindre end, og så skal vi her have, hvor mange dage siden det er, at folk har købt noget sidst. Det kunne man her skrive, at det er for mindre end 3 dage siden, de har købt noget. Så kan man sige, at dem, der så rent faktisk her opfylder den her betingelse, det er, at de har købt noget for mindre end 3 dage siden, og det vil sige, at de har foretaget et køb i den første e-mail. Så det, man kan gøre her videre, det er, at man simpelthen bare siger videre. Og nu har vi jo så hernede en betingelse, der siger, at vi skal lige have vores ventetid ind her på en dag. Den her betingelse, den giver os mulighed for at sige, jamen, har du købt eller har du ikke købt? Hvis det er, at du ikke har købt noget endnu, jamen, så kan jeg jo bygge en mail op hernede, hvor man siger, jamen her, der kan jeg smide folk en e-mail med en rabatkode. Igen, i bunden af min rabatkode, eller i bunden af min mail, der vil min rabatkode så være. Jeg kan også vælge at sige, jamen hvis du har købt, så kan jeg lave et lidt alternativt flow hernede. Så på den her måde kan du bygge et intelligent velkomstflow op, hvor man kan sige, at folk får den første mail alle sammen, hvis man allerede her vælger at skilte i mail 2 og sige, at mail 2, der er også en rabatkode i, hvis du har købt noget, så vil jeg ikke have, at rabatkoden skal være i bunden af den her mail, hvis du har købt det. Så kan man simpelthen skilte ad her ved at sige, at man har du købt eller har du ikke. Så på den måde kan man hele tiden bygge ligesom et træ op og få folk vist det budskab, man ønsker at vise dem ned igennem systemet her. Det synes jeg er super smart. Jeg synes, billederne her i Hey Loyalty er meget nem og enkel at gå til, og man kan lave nogle helt fantastiske, ret fede flows i lige præcis Hey Loyalty. Så det er jo bare at komme i gang, hvis du sidder og har Hey Loyalty system. Nu fik vi bygget et velkomstflow i danske Hey Loyalty-systemet. Du kan sagtens lave de her velkomstflow i rigtig, rigtig mange andre systemer. Jeg vil bare her kort vise, hvor nemt og enkelt det er at gøre i Hey Loyalty. Hvis du gerne vil vide noget mere om Hey Loyalty, så ligger der lige en 3-4 videoer hernede under, hvor du lige kan klikke lidt på det. Der er en generel gennemgang og et par andre fif og tips og tricks til, hvordan du kan komme i gang med at arbejde lige netop med Hey Loyalty. Hvis det er, at du sidder og har nogle spørgsmål eller nogle kommentarer, eller du gerne vil have hjælp til et eller andet, så vil jeg rigtig, rigtig gerne hjælpe dig. Det eneste, du skal gøre, det er bare lige kommentere videoen hernede under, så skal jeg nok hurtigst muligt svare på dem i det omfang, jeg nu kan. Jeg vil rigtig gerne have dine kommentarer. Det er altid spændende at få lidt input. Hvis du har et fif, som du kan dele med alle andre, lige netop omkring velkomstflowet eller en anden automation i e-mail marketingverdenen, så smid dig lige en kommentar på den også. Vi kan jo kun blive klogere, hvis vi deler vores viden alle sammen. Hvis det er, at du ikke allerede har gjort det, så vil jeg blive rigtig glad, hvis du trykker på abonner hernede under. Så vil du også modtage business og marketing hacks i fremtiden. Jeg glæder mig rigtig meget til at se dig igen, og har bare tilbage og ønsker dig en helt fantastisk dag. Ha' det godt så længe. Hej.